Så har jeg lavet æblekage til drengene. Nå, hvad sidder jeg laver her? Hvad mener du? Hvad er det, jeg arbejder med her? Jamen, vi sidder og arbejder på vores nye hjemmeside. Jeg skulle til at sige, kan vi overhovedet sige det? Men det kan vi godt. Det kan vi godt, jeg har sagt det. Så der er folk, der ved godt, der kommer noget, der hører. Onlinehund.dk. Der sidder vi og arbejder på. Med æblekage. Det har vi fået af Bettina. Tak for det. Jo. Ja, der er så spist hurtigt. Jeg tror, der gik lige ja, nok i 34 sekunder. Ja, så var det væk. Ej, så var det hurtigere end mig. Jeg var 45 om det. Bare vi sidder og arbejder på det, Miguel, og jeg er for sig. Jeg sidder med noget her og kigger på nogle videoer og gør noget. Jeg kommer der en ny lækker intro på et eller andet tidspunkt. Sådan der kommer den måske til at se ud. Det går lidt langsomt, men det er fordi, det er noget verdensgeneri, vi er i gang med. Tænk til tid. Ja. Tænk til tid, når vi sidder og laver det her. Og planen er jo rent faktisk, at hvis det kan lade sig gøre. Jeg ved det ikke. Men der er en plan, der hedder, at senest 1. marts. Ja, det håber vi. Der går vi i luften. Håber vi. Der kan ske meget med dem. Altså, det skal lige siges. Fordi og jeg skal lige høre en gang, hvad er det, I sidder og laver? Fordi I sidder der og laver noget på hjemmesiden, men hvad er det, I sidder og laver med de her videoer? Det vil vi da ikke sige. Jo, kom nu. Nej. Du skal kigge ind i kameraet. Det er rigtigt. Der er ikke noget op i luften. Hvor er det kameraet? Jeg tager lige brillerne af, så kan jeg se jer. Ja. Altså, det vi sikrer os, det er, at alle de videoer, der kommer op på onlinehund.dk, de er relevante, de er kategoriseret rigtigt, de er nye, de er lækre, de er meget nemmere end i dag. Yes. Og hvad kommer der til? Og hvad skal der til af nye videoer? Eksempelvis kan jeg sige til jer, at de 10 grundregler, det er jo ikke fordi, de ikke er aktuelle. De er bare gamle. De er bare 5 år gamle. Så der kommer 10 nye. Der bliver sagt de samme ting, men det bliver opdateret i 4K, som vi optager i og kører. Så alle vores videoer bliver topshinet. Og det Michael han sidder og laver derovre, det er en ny intro auto. Jeg kan se, det er introen, han er ved at lave. Ja. Og det er ikke noget, det tager tid at lave de der ting, fordi vi laver det på bunden. Og så er der en ting, jeg ved, at der bliver lavet, det er, at når man kan søge inde i vores online, søge forskellige videoer. Så når man søger for eksempel socialisering eller alene hjemme, så dukker de videoer op. Og de videoer skal jeg jo bruge rigtig meget inde i gæstebogen også til at hjælpe derinde, ikke? Ja, fordi der er jo, videoerne er derinde. Ja. Nu bliver de samlet de rigtige steder, kan man sige. Og det bliver rigtig spændende. Det er rigtigt, det er stort arbejde. Men meget af vores, det har jo været sådan, at vi har jo lavet det her over 5 år, kan man sige. Så der er jo også nogle gamle videoer. Nogle af de er blevet smidt ud for længe siden. Så vi siger, ej, det er for gammelt. Den bruger vi ikke mere. Men, Og lille Ibi, hun følger med her. Ja. Og du skal bare blive der, lille skat, ikke også? Ja. Ibi. Hallo. Tak. Så kigger hun ud igen, ikke? Jeg lige betyder, om det er det der med den usynlige. Ja, men hvis du lige kommer herover. Ja. Det jeg vil sige, det er, at der bliver ryddet op i dem. De bliver kategoriseret. Der kommer nye kategorier ind. Og der er nogle kategorier, der bliver skrottet. Og det gør det meget nemmere både for jer at søge, med den nye søgefunktion, der kommer. Og det bliver også meget nemmere at hjælpe jer. Inden vi er jo over 3.300 eller et eller andet lige nu, og det må du rette mig. I gæstebogen? Nej, 5.000. Ej, skal vi sgu 5.300 noget, du? Har jeg siddet her så længe? Bagud, du? Har jeg siddet her så længe? Ja. Hold nu kæft, mand. Og vi kan også røbe, at udviklingsfaserne, de kommer jo også derind. Gud ja. Der kommer nogle nye videoer ind. Ja, og der er udviklingsfaserne, de kommer også derind, hvor jeg iskoldt forklarer, hvad sker der med valpen fra 0 til 2 uger. Hvad sker der videre derfra, fra 3 uger til 4 uger? Hvad sker der så derfra? Og man kan sige, at nu her, når vi er jo forskellige medarbejdere, vi sidder jo med noget forskelligt alle sammen, og vi hjælper jo hinanden, og for eksempel, så sidder jeg med noget, hvor jeg sidder og siger, at vi har brug for det og det og det, og så sidder I og har nogle andre ting, hvor I siger, at det skal gøres på den her måde. Så vi hjælper egentlig hinanden, så det bliver meget bedre. Tingene, ikke også? Det er bedre, at vi er flere om det, end der bare er kun os to, ikke? Skal... Jamen, bror, vi er jo ikke kun os to, vi er jo mange. Nej, vi er jo mange nu, ikke? Der er også Miguel, der er også Nadia. Vi er bare mere bag om kameraet normalt. Ja. Ja. Det bliver vi bedre til. Vi bliver bedre til at vise, også at vi faktisk er flere. Vi står rent faktisk her til foråret og skal ansætte en ny også. Men det kan I få at vide til den tid. Det er ikke det, vi sidder og laver nu. Nej.
Men sådan er det. Ja, men det var sådan lige lidt for dagligdagen her, og man kan jo se, det er jo ved at være mørkt derude. Og... Ja, det betyder så, at klokken er 12 om eftermiddagen. Ja, men ja. I kan bare vente til den nye side, vi er i fuld gang, så... Det bliver sgu spændende. Bliver det godt? Ja, det bliver godt. Det bliver rigtig, rigtig godt. Og der kommer også, i morgen, der kommer nok også en lille julehilsen op. Det gør man. Det arbejder jeg også på. Men det viser jeg ikke nu. Det må I vente til i morgen. Der kommer en julehilsen, det er rigtigt. Ja. Som, der kommer faktisk en pakke til jer. Der kommer en julepakke til jer, så jeg vil følge med. Vi sender jer alle sammen. Alle vores medlemmer, de får en pakke. De får i hvert fald mulighed for at få en pakke, hvis de vil have det. Men det kan I se på Facebook i morgen. I får Henrik på skift. Nej, på det. Det er sgu ikke en pakke. Det er en straf, mand. Ja. Nå, men vi skal arbejde videre. Det skal I. Vi ses derude. For ellers bliver vi aldrig færdige til 1. marts. Nej. Altså, vi skal også spise andet her om et par dage. Og det så, skal vi. Så kan du ikke gå over og lege med nogle hundeskab? Jo. Ja, det er jo. Det er godt. Jo, hej.